Så kommer Adam lige en tur i den tekstlige tørtumbler. Det her, det er ikke en ølslager, men der er gang i den ligesom slager med ølslager. Hvad så aftenshowet? Det går sådan her. Lær mig, o skov, at visne, bare sådan til husbehov, så vil jeg viske gudske lov. Selvom jeg vitterlig ikke ved, om der venter en gud, tvivlen pulser uden pause i min hud. Men en ting er ens for poeter, politikere og panser. Vi vil miste alle sanser, til vi kun kan synge sandhedens salme. Om at alt, hvad der findes, må falme. Og alt, hvad der falmer, må falde. Og faldet giver et sug i sjælen på os alle. Så lær mig, o sol, der hver aften dykker ned i flammejuice, at man ikke kan lære nye hunde gamle moves. For den vise mands sidste punktum ligner et sort hul for den unge og dum. Men det er et nyt begyndelsesbogstav for en krastronaut i en frodig frugthave, hvor vi dykker digter og kved for at falde ned, for de bedste af dem starter og slutter samme sted. Ukendt kunstner Hans Philip, er du med? Ja. Rød 2014. Helge Rode, Hans Philip. Velkommen til byens midte. Her hvor lortet går ned, her hvor du mister din forstand, hver gang du ruller en fed. Her hvor det røver nødder politi i den sølvgrå mærser, som vi ruller i. Jeg vågner op, sparker dynen af, for det er det samme gamle lort, det er bare en ny dag. Tæller mit store bund af penge, for alle ved at livet tigger lort, og det går rundt i ring. Jeg er for gammel til at dø ung, så jeg tænker på hendes røde mund. Alt jeg har er gode minder, syre regn, når min nænger sol skinner. Skinnet det bedrager hver en idiot, og hvis du ikke kan se det selv, så er du syg i hovedet. Og jeg kan høre den anden side kalde, krøb bling og blinde er vi alle. Politikerne siger vi alle har det fint, og hvis ikke kan vi flygte og forsvinde. Men hvis de bare åbner deres øjne op, så vil de se, vi alle var krøblinger og blinde. Krøbling og blinde, ja, vi alle krøblinger og blinde, ja, ja. Krøblinger og blinde, krøblinger og blinde, ja. Vi alle krøblinger og blinde, ja. Vi alle krøblinger og blinde, ja. UK. Præcis. Nu er vi nede. nu er vi nemlig nede i en lidt analyseagtig tilgang til det. Jeg ved ikke, om vi kan se klippet, bare slutningen af klippet igen lige om. Og så er det det, der sker. Det er lidt som om, det er en halv nokkel mod rygsøjle. Det bliver til. Han lader ham hænge. Det gør han nemlig. Han lader faktisk lidt hænge, men han er god til at redde den, fordi han vender sig alligevel rundt og kigger i kameraet, som om, ja, det var med vilje. Det var med vilje. Kan du se det? Ja, det er der. Det viser også, at PV er jo en af de mest rutinerede mænd i dansk hiphop, ikke? Ja. Den var ikke så heldig, men det er alligevel street-reddet. Hvad med den street-redning? Ja. Så det er street? Ja. Perfekt. Tusind tak. Det var sådan, vi legede. Er det street? Go!